Giv dig lige en hånd for at komme op på... Det ser godt ud, det der, Jonas. Ja, sådan. Sådan, ja. Sådan, ja. Videre op, kom. Højre hånd, højre op. Videre op. Den næste hylde op er god. Videre op. Sådan, ja. Det er flot, Jonas. Så skal der trækkes til. Det er nemmere, hvis du går længere ud, Jonas. Hvordan længere ud? Længere ud, og så hildhugger du den store flage i stedet for. Ja, det skal du. Simpelthen godt ud. Længere ud, Jonas, og så smid højre fod op i stedet for. Højre fod. Det er den, du træder med. Nej, det er venstre. Op med højre fod på hylden. Højre fod, hildhug. Nej, ikke den vej, den anden side. Den anden side, derovre. Op med den på flagen deroppe. Og så trækker til. Skal ind under ham. I skal ind under ham. Hvor godt. Ej, Ja, kom så, Jonas. Yes! Kom så, få sat den træk igennem. Yes! Kom. Ej. Han har også helt dobbelt lagt. Det er rigtig flot. Det er sejt. Det skal være kendt. Det er klart så. Ja, derinde er der et hul. Længere over til højre. Ja, sgu. Ej, det må jeg nok sige. Kom videre op, Jonas. Stærkt. Det er fandme godt, Ja, det vil jeg nok sige. Selv med opgivelse under handen. Ja, og nede og hænge dænge flere gange, man kommer op alligevel. Det vil også få lyde på. Pas med, for ikke du snubler.